Lys er en energiform, der altid har eksisteret. Det begynder med solen som kilden til lys og liv for vores planet og solsystem. Selv Einstein mente, at alt det, vi består af, indeholder lys. Alt liv udspringer fra solen via fotosyntese. Planter og vegetation optager lys, og alle levende væsener afgiver lys. Mennesker afgiver faktisk infrarødt lys, som kan ses med natkikkert. Vi har i århundrede vidst, at lys har stor indvirkning på kroppen. LifeWaves lysterapiplastre bruger lys til at stimulere kroppens naturlige helingsprocesser, og dette giver særlige fordele for helbredet. Teknologien fungerer på denne måde. Plasteret sættes på bestemte punkter på kroppen. Der, hvor plasteret dækker huden, reflekteres det røde infralys fra kroppen tilbage ind i vævet. Det stimulerer huden, hvilket samtidig stimulerer særlige områder i hjernen. Hjernen bruger derefter kroppens egen naturlige energi og evne til at helbrede sig selv. Lad os se på, hvorfor det er vigtigt for vores celler. Eksempelvis kan nogle af vores plaster være med til at modvirke frie radikaler, iltmolekyler, der beskadiger celleproteiner og giver synlige tegn på ældning. Når kroppen stimuleres med lysterapi, frigiver den sine antioxidanter, og de frie radikaler neutraliseres naturligt. LifeWaves lysterapiplaster skaber et miljø, der gør kroppen i stand til at optimere sine helbredende kræfter og udvikle sin sundhedspotentiale uden brug af skadelige stoffer og kemikalier. Det hjælper med til at holde dig sund og ung. Kontakt din forhandler eller gå ind på lifewave.com for at få flere oplysninger. LifeWave. Lev længe, lev godt.